dette eksempel laver vi flødeboller, en ganske særlig slags med smag af chili og ingefær. Den første dag har jeg kun lavet én til udstillingen, for at vise, at alt kan lade sig gøre. En kunde falder for smagskombinationen og tilbyder 25 kroner. Opslugt af succesen prøver jeg at lave 10 flødeboller. Den første går for 14 kroner, men sidst på dagen må jeg nøjes med 6 kroner for de sidste. Gennemsnitsprisen for dagens salg bliver 10 kroner. De næste dage prøver jeg forskellige kombinationer. Ved at forbinde punkterne finder jeg prisafsætningsfunktionen, som er sammenhængen mellem pris og afsætning. Ved at tegne den bedste tangent til kurven, fås en lineær prisafsætningsfunktion. Den er meget nemmere at arbejde med matematisk. Formlen for denne prisafsætningsfunktion er P er lige med 20 minus M. Omsætningen er en parabel. Ved en mængde på 0 har vi en omsætning på 0. Ved en pris på 0 har vi også en omsætning på 0. Vi ved, at toppunktet ligger præcist mellem disse to nulpunkter. Matematisk er omsætningen pris gange mængde. Hvis vi ganger et m på formlen for pris, får vi 20m minus m i anden. Grænseomsætningen viser, hvor meget vi får ind ved at sælge en enhed mere. Når vi sælger en enhed mere, sænker vi jo prisen for de foregående. Derfor bliver grænseomsætningen også en faldende lineær funktion. Matematisk findes grænseomsætningen ved at differentiere formlen for omsætning. Når vi differentierer AM i anden, får vi 2AM, da vi trækker potensen ned foran og ganger med hældningskoefficienten, som vi kaldte A. Vi tæller så 1 ned i potensen. M i første er bare M. Når vi differentierer M, får vi M i nulte. M i nulte er altid bare 1. Konsekvensen er, at grænseomsætningen starter samme sted som vores lineære prisafsætningsfunktion og har dobbelt hældning. Vi trækker totallet ned foran ved differentieringen. Grænseomkostningen viser, hvad det koster at producere den næste enhed. Alle mine flødeboller koster 6 kroner at producere, så grænseomkostningen er konstant 6 kroner. Når det er omkostningen for den næste enhed, så er det de variable omkostninger, der indgår i grænseomkostningen. De faste omkostninger ser vi bort fra i optimeringen. Der hvor groms og grom krydser hinanden, har vi den optimale mængde. Hvis vi tegner lodret op fra mængden, får vi den optimale pris på prisafsætningsfunktionen. Her kan jeg se, at jeg skal sælge 7 styk til 13 kroner per styk. Dækningsbidraget kunne laves som en formel, der så vil blive en parabel. Vi kan se, at parabelen er symmetrisk og flad i toppen. Når den er flad i toppen, så er det ikke så vigtigt, at vi har den helt optimale mængde, men vi stræber stadig efter det. Vi kan også gøre det traditionelt. Når vi ved, at vi sælger 7 styk til 13 kroner, får vi en omsætning på 91 kroner. Vi har variable omkostninger på 6 kroner for hver de 7 solgte styk, altså 42 kroner. Dermed tjener vi 91 minus 42, altså 49 kroner. Hvis vi ikke skulle lave regnskab, kunne vi også bare sige, at vi har et dækningsbidrag på 7 kroner per styk for 7 styk. 7 gange 7 er 49 kroner.